Det er samtalen, dialogen og den gensidige forståelse og respekt, som er demokratiets væsen. Hvor det glipper, vil man uværligt falde tilbage til magtkampen. Således forstået, at demokratiet er noget meget mere end en samfundsmæssig styreform. Og det er her, teologen Hal Koch taler om sin demokratiopfattelse. Og citatet her er fra hans bog, Hvad er demokrati? Fra 1945, altså i kølvandet af besættelsen og 2. verdenskrig. Den anden store efterkrigsdebattør angående demokratiet er Alf Ross, som også skrev en bog lige efter besættelsen. Hvorfor demokrati, kalder han den. Og her anfører han, sammenfattende kan det repræsentative demokratis ideologi måske udtrykkes således. Mennesket er ikke overvejende et fornuftmenneske. Den store mængde er overvejende træ og konservativ, behersket af fordomme og traditioner, mistroisk mod alt nyt. Folket behøver ledere, ledelsen står under folkets kontrol og er betinget af, at den fortsat formår at beholde folkets tillid på grundlag af fri kritik og meningstilkendegivelse. Og jeg skal her i studiet byde velkommen til Karin Storgaard, til en samtale, en kaminpassiar har vi kaldt det, om demokratiet og dets tilstand, lokalt, nationalt og globalt. Og Karin Storgaard, du er jo mange år et medlem af Borgerorganisationen her i København, og du repræsenterer Dansk Folkeparti, og i øvrigt er du jo også kandidat til Folketinget, og allerbedst, du bor på Østerbro. Men som jeg citerede i indledningen, Hal Koch og Ross og demokratiet, ja, så peger Hal Koch jo på, at demokrati er en livsform, vedrører altså vores hele liv, mens Alf Ross jo mere peger på, at det er en styreform, hvor vi vælger nogle repræsentanter som vores ledere. Altså livsform over for styreform, og så kan man jo så tilføje, at selve ordet demokrati jo er oldgræsk og betyder folkestyre. Og efter denne lange indledning, så får du lov til nu at fortælle lidt om, hvad forstår du ved begrebet demokrati? Hvad er demokrati for dig? Jamen, demokrati for mig, det er, at man har indflydelse, og man har medbestemmelse. Og jeg ved godt, det kan være lidt svært en gang imellem at få det, selvom man mener, at man har været med i nogle ting, hvor man har besluttet noget, og så har man alligevel ikke haft den indflydelse, man ønskede. Men demokrati er jo, at man får lov at sige også, hvad man mener, og man får udtrykt det, for eksempel ved afstemninger, som vi tit bruger politisk. Det mener jeg, det er de to ting faktisk, der er vigtigst. Og så kan vi gå tilbage i tiden. Der var det nok noget anderledes, hvis vi går tilbage i 1945. Og så er der det her, hvor vi taler om i dag, om det er en styreform. Og det tror jeg faktisk, at det er. Men jeg tror, det er en styreform, hvor man bilder nogen ind, at de har demokrati. Eller vi har demokrati, og de får lov at udtrykke sig om det, de vil. Det vil sige, at du i virkeligheden sådan hælder mest til Alf Ross' opfattelse af det repræsentative demokrati. Ja, altså det er det, jeg synes, man bruger i dag. Ikke? Og det kan så godt være, at der er nogen, der har en anden opfattelse, men jeg har den opfattelse, ja, at det er det, vi bruger i dag. Ikke? Okay, fordi synes du så engagementet omkring demokratiet er tilstrækkeligt i dag hos borgerne? Altså man taler jo både om et tilskuerdemokrati, altså vi ser det på fjernsyn og radio og ligesom tilskuer, men man taler jo så også om et deltagerdemokrati, hvor man engagerer sig selv. Er engagementet stort nok? Altså jeg tror ikke, at engagementet er stort nok. At der er nogle ildsjæle rundt omkring, som engagerer sig mægtigt i forskellige punkter, forskellige emner, men der er også mange borgere, som overhovedet ikke interesserer sig for det, og som ikke engang prøver at få retten til demokrati. Altså, de udtaler sig ikke, selvom de har mulighed for det, eller også opgiver de. De synes måske, det er for besværligt, eller man lytter ikke til dem. Og det kan der gør I det? Lytter I til dem?
Altså borgerne. Det er jo det, man siger, politikerne gør, men altså de erfaringer, jeg har gjort mig, det er, at vi ikke altid lytter til dem. For hvis man for eksempel udtaler sig til en lokalplan, og man bliver bedt om at sende ind som borgergruppe, eller hvad det nu er, og sende sine meddelelser ind om, hvad man mener om netop den sag, om den lokalplan, så kan der godt være nogle af alle de her aktive mennesker, de sender en hel masse ind og siger, at vi vil gerne have det sådan, og så vil vi have ændret de ting, der står i lokalplanen. Men så sker der desværre det, at lokalplanen bliver ikke altid ændret, fordi forvaltningen indstiller sig til politikerne, jamen det her, det kan vi ikke ændre noget med. Og hvis man har for eksempel 99, der har indsendt, så størstedelen af dem, der får man så at vide, at det kan man ikke ændre ved. Så kan politikerne sige, jamen det er da urimeligt, man må da kunne lave om på højden af et hus, eller på trafikken, eller et eller andet. Jamen nu har vi jo lavet det her, og hvis vi skal lave det om, så kommer... Sidder du faktisk og siger, at det er embedsmændene, der bestemmer? Ja, det har jeg indtryk af en gang imellem. Altså, jeg har da lige sagt til nogle kollegaer i forbindelse med budgettets behandling på Rådhus, Københavns Rådhus, hvem det var, der bestemte, om det var embedsmændene, vi rettede os efter, eller om det var vælgerne, der havde stemt på os og gerne ville have os til at fremføre nogle ting, eller hvad var det, vi gjorde. Det er min opfattelse en gang imellem, at det er som man glemmer. Og jeg ved ikke, hvad det er, politikerne altid, de udtaler sig ikke altid, så sidder de bare og siger, nå og ja. Og det mener jeg, at altså, ja, vi bør nok... Der svigter vel i virkeligheden politikerne, fordi de er jo folkets repræsentanter. Embedsmændene er jo ansatte til at hjælpe politikerne, men det de ønsker. Ja, men... Du siger, det fungerer ikke rigtigt sådan. Det fungerer ikke rigtigt. Altså, hvad det så er, om politikerne ikke er stærke nok, om de ikke sætter sig godt nok ind i sagerne, eller hvad søren der er årsag til det. Jeg synes mange gange, at man har det indtryk, at det er altså embedsværket, der bestemmer. Ja. De lægger jo op til borgmesteren. Det er jo så en kommunalreform her i 2007, ikke, som jo betød en kraftig sammenlægning, og ændring af amterne blev nedlagt. Vi fik regioner uden skatteudskrivning, og dermed blev de jo på sin vis også politisk set svækket. Og hospitalerne blev for eksempel lagt over. Ja, man kan jo sige, i hele taget, Karin Storgaard, så er vi jo inde i en bølge, hvor vi centraliserer og lægger sammen. Jeg kan nævne fødevarekontrollen, told og skat, domstolsreformen, politireformen, universiteterne, de videregående uddannelser, hospitalerne, folkeskoler, plejehjem osv. Alt skal være større og større enheder, og det kan man jo så diskutere frem og tilbage, om det er godt eller skidt. Men set med demokratiets øjne, er det så ikke et tilbageskridt? Jo, det vil jeg synes. Altså, men jeg synes, at hvis man sådan tænker over det over tiden, så går det altså i bølgedal, fordi så har man de små virksomheder, små institutioner, små skoler osv., og så laver man om på det. Nu skal der altså være kæmpe institutioner, kæmpe skoler og alt muligt, og så siger man, at det er billigere, det får spare penge. Og jeg ved faktisk ikke præcis, hvor meget man sparer med at lave det kæmpestort. Nej, fordi altså, et ord, der tit kommer frem, det er jo bæredygtighed. Ja, ikke? Ja. Det har jo også været i forbindelse med kommunalreformen. Og bæredygtighed hviler vel på tre ben: økonomi, faglighed og demokrati. Mm-hmm. Og der er måske demokratiet blevet det korteste ben i denne her sammenhæng. Altså det vil jeg næsten våge at sige, at det er demokratiet blevet, ikke? Altså demokrati er ikke sådan, som man ville ønske det, og det er sikkert også derfor, der er mange borgere, der ikke interesserer sig for det, fordi de siger, at det er jo håbløst. Mm. Altså jeg har da hørt folk, der siger, at det gider vi slet ikke, fordi vi får jo ikke noget ud af det. Altså vi kan komme med nok så mange indstillinger og idéer. Så lad os vende os til den kommune, du kender nok allerbedst, Københavns Kommune. Ikke? Den har jo en lidt anden styreform end en flertalsstyreform, som de almindelige kommuner har. Den har en mellemformstyre med delt administrativ ledelse. Hvad er det for en fisk? Prøv at forklare det lidt nærmere. Kort, endelig. Jamen, det var jo nok i sin tid, da man lavede det om fra magistratstyret. Altså der havde man det jo sådan, at borgmesterne blev valgt, så gik de ud af borgerrepræsentationen, og så kom supplanterne ind. Sådan er det jo ikke nu. Altså nu er faktisk taget, er borgmesterne det, man kalder formænd for nogle udvalg. Men man vil ikke så gerne hedde formænd, det lyder altså bedre at være borgmester, ikke? Okay. Så
Altså, det er jo ikke det bedste, men det er blevet bedre end magistratstyret, ikke? Så, det er gået fremad. Ja, det synes du så. Ja. Men ellers, vi kan jo ikke komme udenom, Københavns Kommune er jo en stor, befolkningsmæssigt, det er jo en stor kommune, med over en halv million indbyggere, ikke sandt? Og jo større enhed, desto sværere er det vel alt andet lige for nærdemokratiet at virke. Nu havde vi jo så en årrække i et forsøg, et bytteforsøg i forskellige dele af Københavns Kommune fra 97 til 2000. Og et, hvor man jo faktisk oprettede fire bydele som små kommuner, dog ikke med skatteudskrivning og anlægsudgifter. Men ellers fungerede de valgt af borgerne i området osv. Så man kan sige, at forsøget i sig selv lykkedes. Det fungerede jo i den periode, det var på den måde en succes, men det blev afskaffet ved en folkeafstemning. Så blev jeg erstattet af nogle lokale udvalg, som jo så ikke har nogen kompetence, men skal jo sådan være dialogpartnere fra lokalområdet ind til jer på Rådhuset. Men det er I jo modstandere af, ligesom I var modstandere af bygdelsrådene. Kan I ikke blive nærdemokrati? Altså når du nu siger, at det, mener du borgerrepræsentation, eller mener du Dansk Folkeparti? Dansk Folkeparti, ja. Altså fordi vi er ikke modstandere af det på den led, men det fungerer ikke godt nok. Altså, jeg har bliver nedlagt i det her lokale. Ja, eller at der sker en omstrukturering. Altså, jeg har sagt, at jeg tror ikke, der er flertal for at nedlægge dem, men at en omstrukturering i hvert fald kunne komme på tale. Og det har selvfølgelig noget at gøre med, at det fungerer ikke, som det skal. Og det er heller ikke godt, at vi har medlemmer siden i lokaludvalget, som faktisk ikke har nogen reel indflydelse. De laver et stort arbejde. De sidder tit om aftenen, enten i udvalget eller i selve lokaludvalget, og laver en masse ting, og mange gode ting. Men i virkeligheden, så får de jo ikke noget ud af det. Der er meget af det, der bliver nægtet, altså de ikke kommer igennem med. Der er også den snak, der går i øjeblikket på Rådhuset, er også om de penge, man får til at lave forskellige aktiviteter for den pulje, om det ikke kunne ligge bedre, for eksempel i kulturfritidsforvaltningen, som mangler penge til at lave nogle kulturelle aktiviteter, fordi de penge er jo dem, der går blandt andet til lokaludvalgene. Og så det, der også er problemet, efter vores opfattelse, er, at lokaludvalgene er blevet hæftet meget op på Rådhuset. Det er altså ikke det, som man i gamle dage sagde med lokale råd, at det var folket, der kom. Altså, det her, det er ligesom om nogle af dem har... Altså nogle af de mennesker, der sidder i udvalget, de har nogle aftaler med forvaltningen. Forvaltningen har sørget for ligesom at få dem til at nikke ja til nogle ting. Det er faktisk med den. Det går begge veje, fordi nogle gange, så beder forvaltningen, hiver de ligesom i dem og siger, nu synes jeg ikke, det er godt det her. Andre gange, så gør man ligesom opmærksom på, at det her det er en dårlig løsning. Altså det kan vi ikke komme igennem med. Og så siger man også nej til de der høringssvar. Ikke? Der er ikke nogen af dem, der kan bruges. Men det betyder, at det du siger, at er der sådan en slags statholderfunktion for nogle af medlemmerne i lokaludvalgene, når de jo faktisk er afhængige af rådhuset? Jamen det tror jeg da, der er. Ikke? Der er også nogen på rådhus i forvaltningen, der ser en fordel i at have nogen, som de ligesom kan hive til sig. Og så kan vi jo altid invitere til en middag en gang om året, eller hvad det nu kan være. Ikke? Men jeg synes ikke, altså det altafgørende efter min opfattelse er, at de lokaludvalg, de fungerer ikke, som man gerne ville have. Og du ved jo sikkert, hvordan lokaludvalgene opstod i sin tid. Det var service- og demokratiudvalget på Rådhuset for nogle to perioder eller sådan noget lignende tilbage, der var blevet pålagt, at man skulle finde en løsning, og hvor man fik mere lokaldemokrati. Men så skete der jo bare det, man kunne ikke blive enige. Og Krammer Mikkelsen, der var overborgmester dengang, han kom jo og sagde, jamen nu må jeg altså se at blive færdig. I må have et eller andet, at man kan fremlægge. I kan ikke være bekendt i at sidde så og så længere. Og det blev tiden blev længere og længere, og vi kom ikke videre. Og det var fordi ingen tog at tage en beslutning om, hvad der skulle ske. Så fik man de der bydelsudvalg, som så heller ikke gik, ikke? Og så var man lavet det om. Ikke? Så lad mig lige høre, og nu springer vi så lige op til det nationale demokrati, det hviler jo på
Montesquieu's magtens tredeling. Ja, det er jo den der franske filosof, vi alle sammen har læst om, ikke sandt, om den lovgivende, udøvende og dømmende magt. Ikke? Ja. Og det er jo, de skal både være uafhængige og skal også kunne kontrollere hinanden. Men der har jo været en del kritik af her på det sidste, at måske bestemmer embedsmændene og den udøvende magt, altså regeringen, for meget i forhold til Folketinget. Hvad siger du til den kritik? Ja, altså, jeg ved da, at min partifælle Peter Skorup har været inde på det samme på et tidspunkt. Så der kunne godt være noget rigtigt i det, men altså, det er jo svært, når man ikke sidder i Folketinget. Jeg har siddet i Folketinget som supplant i 3 uger, og der synes man jo bare, det var spændende, og der var en service, som man ikke var vant til at få nogen steder, og alle kom og servicerede, og man havde sekretærer sammen med nogle andre. Men altså, jeg tror nok, der er noget om snakken, det tror jeg altså. Man har også lidt indtryk af, at folketingspolitikerne, de i høj grad beskæftiger sig med noget, vi andre vil sige, enkeltsager, der har et kommunalt islet. Er der et eller andet plejehjemsproblem eller noget, som man, det må være kommunen, der griber ind der, så farer alle folketingspolitikerne ud. Nu vil have en undersøgelse, og ministerne vil have en undersøgelse, og nu skal der laves regler for de der. Har de for lidt at lave ind i Folketinget? Jeg har altså også lagt mærke til det, og det har undret mig. Men det har så også undret mig, at kommunerne eller kommunalpolitikerne ikke har gjort noget mere ved det, for de har jo ladt dem løbe med det. De har jo ladt dem løbe med, at de skulle lave det ene og det andet i Folketinget, som faktisk er efter min opfattelse hører under kommunalbestyrelsen eller borgerrepræsentationen, og det er København. Ikke? Ja, okay, og det leder mig selvfølgelig så op til at sige, at måske ligger noget årsagen til, at jo meget af beslutningerne for danskerne lovgivningsmæssigt. Det er jo flyttet til EU. Man siger jo rundt om, at 80% af de regler, der gælder for os, enten direkte eller indirekte, er fastsat via EU. Man siger jo også, at EU har jo et voldsomt demokratisk underskud. Mange steder foregår jo lovforberedelsen i EU jo i komitéer, man ikke kender, i hemmelige ministerrådsmøder, man jo ikke får referater, i kommissionen, der jo også har lukket møder i domstolene. Noget for dansk usædvanligt, at domstolen har lovgivningsmæssige indflydelse. Hvad synes du om demokratiet i EU efter det her lille, lidt kritiske opkog? Jamen, altså, jeg synes en gang, hvis jeg ser det også med en borgers øjne, men også med en politikers øjne her i København, så synes jeg, det står lidt sløjt til med demokratiet. Jeg synes, det er svært at få indflydelse på noget, der foregår i EU. Altså Dansk Folkeparti har 2 medlemmer siddende dernede, og jeg ved alle de besværligheder, de har. Altså de kan sagtens få noget op i det udvalg og så videre, men altså når der skal være afstemninger eller lignende, så er det altså svært at komme igennem med noget. Og jeg føler også en gang imellem, at EU, det er langt væk, og man har ikke rigtig den kontakt med dem. Og det er ikke altid, man hører så meget om dem. Altså, man skal selv opsøge viden, og det kan selvfølgelig også være udmærket. Men jeg synes en godt en gang imellem, at de ligesom kunne sådan være lidt mere informerende. Og så synes jeg mange gange, at de bestemmer en masse ting, som faktisk ikke passer sig for Danmark. Altså, hvor vi har nogle andre regler her. Men så kommer man fra EU og siger, sådan og sådan skal det være. Og det er ligesom om, at selvstændigheden og demokratiet, i det her tilfælde i Danmark, ligesom forsvinder lidt ud, fordi der er nogle andre, der vil bestemme, altså hvad det er, vi skal. Skal vi have øje? Det har vi jo så sagt nej til, ikke? Men man bliver ved at snakke om det. Og der er mange andre ting, som man også mener, at det skal være ens. Og det er jeg ikke helt sikker på, at det er så godt. Okay. Men man taler jo ellers både i Europanævnet herhjemme i Danmark og også i EU. De taler jo om deltagerdemokrati, ikke sandt? Ja. Så kan jeg spørge dig, hvis nu jeg som almindelig borger henvender mig til dig. Jeg skal have et godt råd, Karin Storgaard. Ja. Hvordan får jeg EU i tale, så de hører efter, hvad jeg siger? Ja, det kan jeg da godt forstå, du spørger om. For det første, så kan man nok få dem i tale gennem nogle forskellige mennesker. Men det her med at få dem til at høre efter, det tror jeg straks er sværere. Men det er klart, hvis der kommer en borger til mig og siger, at jeg har et spørgsmål, som faktisk har med EU at gøre, kan du hjælpe mig? Og selvfølgelig kan jeg det, fordi det, jeg vil gøre, det er selvfølgelig i første omgang at tage fat i vores repræsentanter dernede og høre, hvad de kan gøre.
Og de er meget villige til at hjælpe, når man henvender sig til dem. Men det er jo altså ikke altid, at vi får et resultat ud af det, som vi synes er tilfredsstillende. Det overrasker også mange, jo i hvert fald måske hovedparten i Europa og også i Danmark, at vi ikke fik en folkeafstemning omkring Lissabon-traktaten. Fordi ja. Der kan man jo netop sige, at vi, der fik man jo først få en stor debat om, ikke sandt, og derefter en afprøvning af, om det nu var det, folket synes. Mm. Og folket er vel det øverste i demokrati, synes, det skulle være. Og det får mig til at spørge dig, har du en fornemmelse af, at nogle politikere, måske mange politikere, er bange for folk, hvis folk ikke helt præcis, i hvert fald på forhånd, mener det samme som politikerne. Og så kravler man ligesom lidt udenom. Altså, nu ved jeg jo ikke lige præcis, om man i EU er det, men jeg kan jo bare tænke på den hjemlige arena med politikeren. Der er altså nogen, der er bange for folket. Altså, og ikke tør sige noget, der er modsat af, hvad holdningen er til et eller andet. Men EU, ja, det afspejler vel, hvordan det er andre steder, kunne jeg tænke mig. Uden at jeg derfor er helt 100% sikker på det. Okay, jamen der var nemlig, at man lavede undersøgelser, der var jo stor flertal for, at man gerne ville have sådan en folkeafstemning. Ja. Men det er jo også det, man lader folket stemme om tingene, ikke? Ja, så må man jo tage det resultat, der nu engang kommer ud. Men det er der vel nogen, der er bange for. Ja, ikke? Altså. Godt, så hopper vi lige skridt længere op til FN for nu at få det globale aspekt med. Ikke? Der har vi jo FN, de forenede nationer, ikke? Som jo omfatter i dag 193 nationer. Så det er jo sådan den største forsamling til at lave fred og sikkerhed og måske også respektere menneskerettighederne her i verden. Hvordan synes du, FN, sådan nu specielt omkring demokratiet, fungerer? Det er det ene spørgsmål, mens du tænker over det, så kan jeg jo lige tilføje, hvordan har du det med, at vi går ud med eller uden FN-mandat og fører krig for at indføre demokrati i lande, der ikke har demokrati som det, vi synes? Altså personligt har jeg det ikke så godt med det. Altså, jeg synes jo, det er jo frygteligt hver gang, vi hører, der er nogle danske soldater, der er blevet dræbt i Afghanistan. Og også de tv-udsendelser, der har været med dem, der er kommet hjem og har manglet arme og ben. Og også den behandling, de så har fået på Rigshospitalet og virkelig kunne sådan klare sig nogenlunde. Men alligevel er det ligesom om, man også herhjemme mangler at give dem noget. Altså for eksempel kan det tage lang tid for, at de får de hjælpemidler, de skal bruge, og at de får nogle steder, hvor de kan bo med det handicap, de nu har. Men skal man føre krig for at indføre demokrati? Altså ligesom man får vel ikke, man får vel ikke demokrati af at true, vel, altså at føre krig, vel? Altså, det er jo ligesom alle andre emner i livets forhold, man kommer efter min opfattelse, når det endelig kommer til, så kommer man altså ikke videre med at true med, at vi gør bare sådan. Det må jeg altså indrømme. Så det er du ikke, det er du forbeholden over for? Det er jeg forbeholden over for, det må jeg indrømme. Ja. Okay, vi springer lidt tilbage til det lidt hjemlige igen, og der vil jeg godt have et par bemærkninger fra dig omkring pressen og demokrati, fordi det taler man om pressen som den fjerde statsmagt, hvor havde vi den lovgivende, udøvende og dømmende magt før, og så har vi så pressen som den fjerde. Opfylder de deres demokratiske roller og sørger for, at synspunkter for og imod hele tiden kommer veldokumenteret frem? De vil nok gerne, men altså, jeg tror, det kniber lidt med det en gang imellem med at få de forskellige synspunkter frem. Jeg synes, men det hænger jo også, altså at det afhænger jo af, hvem der er journalist. Der er nogle journalister, som ligesom går kun én vej, og så er der nogle andre, som spørger begge parter, går til begge sider for at spørge. Så det er jo godt nok, altså så er det demokratisk nok, men hvis man er meget ensidig, ligesom prøver også at hetse en stemning igennem, så ved jeg ikke, hvad jeg skal mene om det. Så synes jeg altså ikke, det er så godt. En del af pressen er jo også privat ejet, ikke skal indtjene et overskud. Kan det ikke være et problem i demokratisk sammenhæng? Det kan det jo godt være, altså fordi penge, desværre, det bestemmer jo alt, ikke? Altså, men det er ikke altid, man bryder sig om personen, det foregår på, synes jeg. Så er der det andet område, der jo er voldsomt op i tiden, det er jo klimaet. Og det ser jo truende ud, kan man sige, hvis man sådan følge, hvad eksperterne siger. Det bør vi vel nok langt hen ad vejen gøre, når så mange peger på, at der er en alvorlig udfordring. At der skal ske noget kraftigt omlægning, fjernelse af de fossile brændstoffer og vedvarende energi ind i stedet for osv. Og der kan man jo godt være bekymret
Nu vender jeg det. Det kan være bekymret for, hvis den demokratiske proces skal fungere på normal basis. At man når nogle beslutninger, inden det er for sent. Eller hvad? Jamen, altså... Ja, det ved jeg ikke. Altså, der er jo masser af mennesker, der er interesseret i klimaet. Og alle de problemer, vi har haft med de voldsomme regnskyld og oversvømmelser osv., og hvad der også har været ude i verden med tornadoer osv., det gør jo, at folk er blevet meget mere opmærksom på det. Så har vi haft en klimakongres her i december måned, hvor der også har været en masse mediedækning om det. Og alt sammen har fået folk til at tale meget mere om klima, end man har gjort tidligere. Men det der med, at man er hurtig nok, jamen det kommer jo an på, hvad man mener. Fordi hvis vi nu for eksempel taler om, det her, det har vi talt om i dag, for eksempel om brintbiler. Er det noget, vi skal have lige nu, eller er det noget, vi skal vente med? Og det der delte meninger om, der er nogen, der siger, jamen altså, skal vi ikke bruge pengene på nogle andre områder, hvor vi mangler i øjeblikket? Det kan være et socialt område, det kan være skoleområde, det kan være alt muligt andet. Og så lige vente lidt, træk vejret, og så vente lidt med brintbiler. Og det kan man jo godt sige, hvad skal man tilgodese? Ja, det er jo det. Ikke? Hvad skal man tilgodese? Fordi kan man ikke sige, jamen det her med brintbiler og elcykler, for eksempel elcykler til personalet i Københavns Kommune, jamen er det noget, vi skal have lige nu? Altså skal vi ikke bruge de penge til noget andet, hvor vi mangler? Altså der er jo masser af ting, vi mangler. Godt, vi nærmer os lidt afslutningen. Jeg vil godt lige høre her hen mod slutningen. Hvad er dit demokratiske ideal? Det demokratiske ideal? Ja, men altså, det er jo hvordan lidt... Hvordan synes du, det skulle fungere, hvis det sådan skulle fungere ideelt? Jeg vil nok sige, at dem, der bestemmer, de skal lytte noget mere til borgerne. Jeg synes, det er alt for tit, at demokratiet ligesom forsvinder, fordi man ikke lytter til borgerne. Og så mener jeg ikke, der er demokrati, hvis man, så er det i hvert fald misforstået, hvis man siger til borgerne, kom med jeres meninger, og man skriver breve, og man gør det ene og det andet, og så er det faktisk næsten havnet i papirkurven, før at det er kommet det sted, hvor det skal være. Så mener jeg ikke, at så hjælper det altså ikke, og så mener jeg ikke, man lytter. Og jeg mener, det er vores opgave at lytte til, hvad borgerne siger, men ikke alene at lytte til det, men også i større udstrækning, prøve at følge op på nogle af tingene. Jeg ved godt, at der skal også penge med, og det er politikerne ansvarlige for. Men en gang imellem, så synes jeg, man bruger pengene lidt forkert. Okay, og det leder måske meget godt op til nu her, ved at slutte med den amerikanske præsident Abraham Lincoln, som i forbindelse med politik og politikere har sagt, at man kan narre nogle mennesker altid, og man kan narre folket en enkelt gang, men man kan ikke narre folket hele folket til enhver tid. Nej, det er ganske rigtigt. Det er ganske rigtigt. Ja, det synes jeg i hvert fald. Tak for samtalen her ja, omkring kaminen, Karin Storgård. Tak fordi du vil være med. Til tak.